jeres dag i dag, så omkring 600 skal på gulvet i løbet af de 2 næste timer. Og jeg ved, at vi altid har alle tiders publikum her i Løbehallen, som vil klappe af jer og pifte af jer. Så jeg håber, det bliver en rigtig god oplevelse at være med i dag. Velkommen til alle gymnasterne. Og selvfølgelig også publikum. Hvad skulle vi dog gøre, hvis ikke tilskuerrækkerne var fyldt, som de plejer? Det er jo det, der giver stemningen her i hallen. Så et stort velkommen til alle på tilskuerpladserne, som jo repræsenterer familie, venner, bekendte, gymnastikinteresserede fra fjern og nær, repræsentanter fra vores 2 forbund, Idrætsforbund og Gymnastikforbund, og ikke mindst de 2 kommuner, vi er hjemmehørende i, Lyngby-Taarbæk Kommune og Gentofte Kommune. Så er jeg færdig. Velkommen. Det går nemlig rigtig til her hos os. Vi er en af de foreninger, der stadigvæk hylder de danske. Jeg har lige været i Indien, og alle mine medpassagerer, de sagde, at de var fra Sverige. Jeg sagde, at jeg er fra Danmark. Og det var jeg rigtig glad for at kunne sige. Og jeg blev altså ikke, slået ihjel. Og fælden med fuld. Og tak fordi I kom frem og gjorde det så pænt. Så må I gerne gå tilbage. Og alle gymnasterne fjerner sig ud, og så skal spillet begynde. Så er vi nemlig i gang. Vi skulle gerne være færdige på de 2 timer, vi har